Kender du Pierre? Ja, det er fra Bakken. Ja, fra Tivoli. Tivoli. Ja. Også Bakken. En mand, der kører på cykel og ryger pipe og har rygsæk på. Og så er der nogle flasker også. Åh, oh, skal I også have fuld plade? Nej. Mm-hmm. Hvis de gør det. Hvor meget mangler det så? En skildpadde med høj hat. Sådan, så fik vi skildpadde. Bango. Det mener de ikke. Tak. Har I lige fået bango? Hvad skal så have? Det er deres ting kun ligger. Hvad er det? Ja, okay. Chokoladeflaskerne, de tager jeg. Ja, der kunne tage det. Nej, de er ikke taget. Så tager jeg chokoladeflaskerne. Hvor måske jeg godt vil dele. Så fortsætter vi til næste. Jeg kan det er en mand, der kører en træskobil. Og her er jeg heldig. En mand, der sover, og så er der nogle myg, der stikker, så hans næse bliver rød. Her kommer så en hund, der har fået en bøde. Der står på politibetjent og noterer hunden. En mand, der spiller på tuba. Det er os. Mangler vi kun to? Ja. Hvad er det? En mand, der løber på skøjter. Jeg tror, det er en russer. Det er vores. Ja, en kæmpe tyk mand. En val. Og oven på valen sidder en mand med en paraply. Det må være mand. En mand, der har fire briller på, fordi hans næse er så lang. Nå, det er vores. En mand, der ror i en lille robåd, og han har medvind, så røgen fra hans pipe. Kunne du gøre, det er den der? Ryger fremad. Ja. Nå, nu kommer der snart en banko. Her. En konditor med en dejlig lavkage og en hund. Den lægger vi her. Hvad er det? En golfspiller. Den her golfspiller. Hvad er det for en sjov? En tjener, som kommer med øl og en kalkun. To tennisspillere. Også banko. Så må jeg vælge en ting her. Banko. Husk, der er spil. Og nu er de sidste nye blade, man kan købe i kiosken derovre. Så man ved. Og bøger, sjove bøger også. Ja. Der er også ting her. Jeg vil være nede og kigge på det. Nej, var det et godt håndhjerte, Nisse? Ja, det er virkelig godt. Hvad skal du have, Victor? Og til at spille. Victor. Gå og tænke til at se, om der er nogle spil, du skal se. Der er ikke noget særligt specielt. Og det er ikke, der kigger på. Det var jeg giver det. Victor, har du ikke set, at der er et eller andet jakkeblad derovre? Og det er altså bare at køre vinet efter det ene. Eller hvad er de med? Kom lige mig ind. Er der også herovre? Christmas cookies. Jamen, jeg har taget den, så hører de der dåser med. Er der også herovre, Anita? Hvad? Den, så hører de dåser med. Ja, der er et gaver jo. Der er en jakke dernede. Han har sat bladet. De sidste nye. Så er der tre dåser. Ja, det er mor. Vi skal være konfekt. Og hvornår er egentlig ting, vi skulle gøre det? Der er jo ikke rigtig tid til det.